a walking carpet. Godmorgen og velkommen til dagens morgenkaffe med Filmhulen. Det er i dag den 30. maj. Og når I hører dette afsnit, er det, eller i hvert fald når afsnittet kommer ud, er det den 1. juni. Det er blevet sommer. Velkommen til. Sommer. Vi sidder udenfor. Vi sidder faktisk nede ved Odense Havn. Og som det hedder morgenkaffe med Filmhulen, så drikker vi en lidt stærkere kop kaffe i dag. Det er nemlig øl. Så det er jo lækkert. Og vi har i dagens anledning, fordi det er sommer, og fordi vi sidder og drikker øl og hygger os, så har vi en lille fotograf på, så hvis I kan høre tik, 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 i baggrunden, så er det jo, fordi vi er semikendte og har et fotograf på. Men ikke nok med, at vi sidder ved havnen og drikker lidt øl for hygge, så starter det her, startskuddet på vores største sponsorering til dato nærmest, ikke? Kommer der kraftigt med Fiat der? Da-dao! Hej, hej! Det må det næsten være. Det er i hvert fald den første, som ikke er lokalt her i Odense, eller på Fyn i hvert fald. Det er fra København. De er fra København, ja. Og det er Messy Weekend. Og Messy Weekend, hvis ikke man kender dem, så er det nogen, der laver solbriller. Og det var egentlig Lars, der tænkte, det kunne være mega fedt at skrive til dem. Og for at prøve at høre, om de vil sponsorere et par solbriller i forbindelse med, at sommeren står for skud. Og det gør du egentlig, fordi at du har et par i forvejen, som du var sindssygt glad for. Og så tænkte jeg bare, we go for it. Ja, altså det er simpelthen fordi, at jeg elsker solbriller og har så mange par. Men jeg er også typen, der køber et par nye solbriller hver eneste gang, jeg er på ferie, hvis ikke flere. Og de går stykker, før jeg overhovedet når at komme hjem fra en given rejse eller ferie. Og det var jeg egentlig træt af, og så tænkte jeg, nu smider jeg sgu nogle flere penge afsted efter et par lækre solbriller. Og så faldt jeg bare med Messy Weekend og fandt ud af, at de sælger kvalitet til lavere pris end de fleste andre udbydere. Altså man kan sige, at jeg tror lige, jeg venter med det gode til sidst. Altså, det er rigtig, rigtig gode. Kæft, det er hyggeligt. Jeg ved ikke, om I kan høre det her, men der kommer en lille båd. Der kommer en båd, og der er dyr i baggrunden og fløjter og alt muligt. Ja. Det er rigtig lækkert. Hvad hedder det? Fordi at prismæssigt, der ligger de omkring 450-700 kroner. Og i mine ører, som den nærerøv er, der lyder det jo som en chat, kan man sige, fordi du kan få solbriller til 100 kroner, 200 kroner, 250 kroner. Du kan sagtens finde billigere solbriller. Ja. Men jeg må sige, nu har vi haft de her solbriller, har været 14 dage, 3 uger og sådan noget, den stil, ja, jeg har haft mine på siden start marts, tror jeg. Altså, jeg har to par. Og jeg må sige, pris og kvalitet hænger sammen i den forbindelse af, at hvis man køber noget, man er glad for, så skal man også give lidt ekstra for det. Ja. Jeg kan godt lide, vi joker sådan lidt det der med, at hvis man gerne vil være en douche indenfor og have solbriller på indenfor, så er det dem her, man skal have. fordi de er mørke, men de er ikke så mørke, som ikke kan se noget. Jeg har et par andre solbriller, som koster 250 kroner, og de fungerer, altså der kan man nærmest kigge på solen. Altså det er nærmest nogle solbriller. So what? Ja. Nogle man kan kigge op i solen på, fordi de er så mørke, man kan aldrig se en fløjtende. De der briller, der du kigger på munden, og den er dækket til på grund af solen, eller omvendt. Og det bliver lidt for kraftigt, for man kan ikke se noget, hvis man sidder inde i bilen. Så det er sådan, de er rigtig fine, når man er ude i solen, men du kan så ikke se noget, hvis der er skygge. Og de her, de har ramt balancen, kan man sige. Og selvom at de er lidt mere, hvad skal vi sige, lyse i glas, eller i hvert fald, at de er lidt mere transparente i glasset, så har de stadigvæk selvfølgelig UV-400, som er den standard, man skal have for at det beskytter øjnene mod solens UV-stråler. Men lad du være med at kigge direkte op på solen alligevel. Lad være med at gøre det. Film-hul-advice. Ja. Jeg har den sidste ting, jeg vil sige i forhold til Messy Weekend, og det er egentlig, at da de startede, det var ret tidligt i deres virksomheds liv, kan man sige, der besluttede de sig for, at de ville gøre noget godt også. Altså det skulle ikke bare være, at vi skal sælge nogle solbriller, ligesom der så mange andre virksomheder gør. Så de indgik et samarbejde med, det hedder Fear the Planet, altså For the Planet. Og det betyder egentlig, at de har sådan en 1-2, eller en lige med 2, for hver par solbriller, de sælger, så fjerner der 2 kilo plastaffald fra Stillehavet. Og det er alle deres håndlavede solbriller. Min model er den, der hedder New Hops, og det er vist en af deres håndlavede modeller. Hvad hedder den? New... Nu er jeg i tvivl. Nu hvad? Øjeblik. Kan du huske, hvad det hedder? Nej.
Pause, pause. Cut. New Dip. Det er modellen, der hedder New Dip, som er håndlavet. Din hedder Hops, og det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg er håndlavet. Men når man for eksempel køber en New Dip, så ved man, at x antal kroner går til det her formål. Yes. Og det var sponsoren. Dagens sponsor. Og der kommer noget promoveringsmateriale ud, som man kan glæde sig til, hvor at Lars og jeg ser knap så håbløs ud. Skudt af den altid gode Michael Køge, fotografen over dem alle. Han kommer her. Skål. Skål. Hvad har du en anbefaling til folk derude? En filmanbefaling til folk derude, Køge? Nu er det sommer, det er varmt, vi skal have øl. Nu er biograferne begyndt at åbne, og 4. juni, der er der premiere på Greta Gerwigs Little Women. Som jeg synes var ganske fantastisk, da jeg så den. Så, og det er med, hvad hedder hun? Saoirse Ronan, Florence Pugh, Emma Watson, Laura Dern og nogle andre. Og Timothy Chalamet. Ja, Timothy, ham der Chalamet ikke gang. Så 4. juni er der premiere, og hvis man er medlem af Biografklub Danmark, så kan man stadigvæk se den til halv pris. Det er jeg. Så hvordan får du egentlig medlemskab til det? Jeg har tjekket deres hjemmeside, og det var ikke noget problem. Det er noget ved nede i biblioteket, du har afleveret et brev, går 14 dage, så får du et brev, og det siger, er du sikker? Ja. Og så skal man skrive under på det, og gå ned til banken og snakke med dem, om du må tage et lån. Og jeg har jo snakket om at få sådan noget lungetransplantation, bare for at lægge sådan en i pant til det. Ja. Men nej, Little Women, den vil anbefale. Den var overraskende god. Fedt. Det var også en af dem, inden året gik i gang, hvor jeg tænkte, den skulle måske se. Nå, der er timestamps i beskrivelsen til alle nyhederne. Nå, nu nævnte jeg Køge. Biografen åbner. Det bringer mig til min første nyhed. Part 4 i vores kvadrilogi, som startede som en solostorie, så blev til en sequel, så blev til en trilogi, og nu blev til en kvadrilogi. Biograferne åbner. Ej, der er selvfølgelig nyt. Man bliver sådan helt tør i halsen af at være model, Køge. formanden for Nordisk Filmbiografer har ved at lave en officiel pressemeddelelse. Han siger: vi har nu lagt en åbningsplan, så gæsterne trygt kan komme i biografen og få en god oplevelse. Der er skilte, afstandsmarkører, håndsprit, og vores dygtige medarbejdere er klar til at hjælpe. Og lægger jeg i håndgemæng, hvis der er et... Og skyder jeg på stedet, hvis I hoster ned. Hvis I hoster ned i ærmet. Ja. Og jeg lover, at det også vil være muligt at købe både slik, kaffe, kold sodavand og varme popcorn til biografturen, siger Nordisk Film biografdirektør Kasper Bonavent. Sorry, hvis jeg udtalte forkert. Der er så selvfølgelig lidt ekstra detaljer omkring det, fordi det er kun hver 11, det er 11 ud af 23 biografer, der åbner. Og der kommer lige en liste, hvornår de forskellige biografer de åbner. I går, den 29. maj, åbnede følgende biografer: Dagmar, Fields, Falconer, Tostrup, Lyngby, Aarhus C, Odense, Aalborg, Kennedy, Esbjerg, Herning og Kolding. Torsdag den 4. juni, den kommende torsdag, åbner Hillerød, Køge, Nykøbing, Valster. Hvor fanden er Køge? Trøjborg i Aarhus, Randers, Aalborg Syd og Viborg. Det er sjovt, Køge. Jeg troede faktisk, du hed Køge. Så fortalte Morten mig, efter jeg har kendt dig i 2 år eller sådan noget. Du kom cyklende forbi på et tidspunkt, da vi skrev bas, og bare sådan: nå, det er Michael. Hvem fanden er Michael? Du kender da godt Michael. Nej. Jo, du gør. Nej. Jeg tror, at det er Køge. Jeg kender kun igennem sådan en emramme. Sådan per navn. Ja. Men så har jeg altid betroet Køge, jamen det hedder det bare. Så fandt jeg ud af det, fordi du hedder slet ikke Køge. Ikke nu. Nå, vi bliver enige om, når man bliver gift, så er det nemt og gratis, skal man sige, at skifte navn. Eller? Så hvis det er, så skriver jeg bare på en lille interesse. Og du skriver lige en... Eller I sender en mail til, så jeg skal bare der, det går. Og du skriver lige en BB, hvis jeg skal censurere det der. Okay. Nå, men vi er nået til... Og derudover så åbner Imperial Palace og biografen i Waves. Det ved ikke, hvor jeg er. Frederikssund åbner gradvis efterfølgende i perioden. Yes, og den fortsætter den nyhed her, Morten, så du får ikke lov til at knytte nogle kommentarer til det. Fordi der er jo selvfølgelig biografer på programmet. Hvor sandt er det med helt crispy stemmen her at være model. Nå, det er godt, man kan klippe alle de hos derfra. Det gør jeg ikke. Noget af det, som kommer biografen, når den åbner igen, det er blandt andet den 11. juni i forbindelse med Empire Strikes Back 40 års jubilæum, kommer den tilbage i biograferne. Og derudover så kommer den 4. juni, det vil sige lidt tidligere, kommer Rogue One A Star Wars Story til Cinemax.
Den er virkelig god. Altså, og det er sådan en film, der bliver bedre og bedre. I takt med, at de andre film bliver dårligere og dårligere. derudover så er der lige en liste med film, der også kommer biografen igen, fordi at biograferne har fået smag for det her med, at vi skal have gamle film tilbage igen. De går amok med Christopher Nolan i Cinemax, IMAX. My man. Og de kører simpelthen Nolan-tema. Du kan se Nolans Interstellar den 8. juni. Du kan se Nolans Inception den 9. juni. Så kan du se hele hans Batman-trilogi den 25. juni. Jeg ved ikke, om det er den 25. juni sharp, eller bare alle filmene, der kører. Og så den 16. juli. Hvad kommer der, Morten? Interstellar. Nej, Tenet. Ja, Interstellar. Tenet. Ja, det ved jeg ikke. Fuld ikke med. Nej, det er fint nok. Så, nu vil jeg lige drikke noget. Ja, kom og køre igen. Jeg tænkte også, vil du ikke bare være med, Michael? Nu snakker jeg lige kort. Så er du færdig med at tage billeder, for så kan du bare være med nu. Nu nævnte jeg lige hurtigt noget med. Jeg kommer lige og hijack. Nu sagde du gamle film i biografen. Odense Cafébiografen, de har et tæt samarbejde med en Københavns biograf, der hedder Cinemateket. Og Cafébiografen, de kommer til at vise, de har lige offentliggjort her i torsdags, et spændende program for ældre film, ja, som du kan se eller gense i biografen. Mm. Det er så meget spændende. Vi starter her den 16. i 6. Der har vi Romeo og Julie, den der med DiCaprio. Romeo plus Juliet. Ja, Romeo plus Juliet. Så kommer der noget spændende. Den 7. i 7. Og der sætter man lige kryds i kalenderen, fordi der viser de Francis Ford Coppola's Apocalypse Now Final Cut, som er måske verdens bedste film. Var det den, du sagde i forbindelse med et eller andet afsnit, at du dræber dig selv hver dag, før jeg ikke har været inde og se den? Eller var det Lawrence of Arabia, dengang de viste den i fuld? Det er altså nok begge dele. Lawrence var ret ked af ikke at se 70 på 70 mm over Imperial. Men prøv at se den for første gang i den format der. Ja, det kan jeg ikke forestille mig. Det er jo jeg har ikke set den endnu, så hvis det kommer til at ske, det kan være, at jeg skal have den til gode. Mm. Men Apocalypse Now, Final Cut, så jeg sammen med en kammerat. For jeg nåede heller ikke at se den i biffen, fordi at BioCity de valgte at sige den der visning, de havde. Og mandagen, den sagde de bare, fuck it. Der er en, der har bestilt billet. Jamen, altså, og den var på, jeg kiggede fredag og var sådan, okay, jeg kan se den på mandag. Det var lige omkring jul, så jeg havde familie og sådan noget. Og så nåede jeg ikke at se den om mandagen, og det er jeg over. Men den er fuldstændig vanvittig. Verdens bedste film, måske. Den er bedre end den er fuldstændig sindssyg, Apocalypse Now. Really name drop noget. Lawrence, for eksempel. Det er svært at sammenligne. Altså, Apocalypse Now er bare fuldstændig vanvittig filmkost. Ja. Det var den 7. i 7, vi skal ind se den. Den 7. i 7. Fedt. Især når man ser, at den er fra, hvad er det, 69, Lawrence? Ja, Lawrence er fra 69. Nice. Og jeg tror, Apocalypse er fra 79, og var et helvede at lave, men det er lige meget. Casablanca viser de den 23. i 6. Og det er den gamle Casablanca med Humphrey Bogart. Er det ikke den her? Jo, Humphrey Bogart og Ingrid Bergman, som også er en fantastisk film. Så viser de Federico Fellinis 8,5, eller 1,5. Det gør de den 14. i 7. Ja, det er Fellini. Meget Fellini. Så viser de 12 Monkeys den 4. i 8. La Strada, også Federico Fellini, viser de den 28. i 7. First Reformed, den 11. i 8. A Single Man, den 18. i 8. Og så viser de Blinkende Lygter, den 30. i 6. Så Cafébiografen, de har lagt et latterligt godt program for dagen. Eller i hvert fald for med det der med cinematikket der. Det er fantastisk. Jeg så, jeg nåede at se, hvad hedder den? Rosemary's Baby. Ja. Den er fed. Ja, den er ret vild. Og det er bare sjovt, fordi nu sad jeg og snakkede om lige før, at nordiske filmbiografer, de vil komme og, du ved, lægge dig i håndlås, og jeg ved ikke hvad, proppe, det skal jeg ikke sige. Men nu må du gerne her. Der er ikke tv på. Der kommer jeg på, hvis du sætter dig i dårligt lys. Jeg siger ikke noget. De kommer og lægger dig i håndlås, hvis du hoster, hvis du ikke hoster dit ærme. Rosemary's Baby var den sidste film, jeg så i biffen inden corona. Og det var lige, da du ved, corona var ved at blusse op, inden alt det lukkede. Så sad vi i biffen og så Rosemary's Baby, og så er der bare en, der bare sidder og hoster lige bag os. Og vi sad bare begge to sådan, eller alle tre sådan. Det er ikke så godt det her. We gonna die. Mm-hmm. Altså, det var. Men jeg misser en god film, den sidste film, kan man sige, så. Ja, det var, altså, jeg havde set den før, men jeg var også sådan, det var sådan, jeg ville sætte pris på at se biffen. Og nu har jeg så selv mit hjemme lille plug for mig selv. Jeg har min egen biograf, jo, Paladset. Ja. Nede på Poke. Du kan holde kun de sidste fire cifre i dit CPR-nummer, så har du sådan set givet alle de oplysninger, der er omkring dig. Ja. Det var 14.32. Det kan det så ikke være. Nej, det kan så ikke være. Men hvad fanden var det? Jo, så der har jeg min egen lille biograf. Og det er lidt ligesom at tage på Cafébiografen. Men der er bare noget andet ved at sidde i biffen. Ja. Fordi de nok højst sandsynligt har nogle
Du ved, de har jo biograftransferne. Jeg tror ikke bare, de smider en Blu-ray på af Rosemary's Baby for eksempel. De har nok, jeg ved ikke om det var 35 mm, men de har jo nok en DCP, ja, ja, som fylder terabyte. Ja, måske, der er sikkert også noget ophavsret. Man må ikke vise offentligt en Blu-ray. Det står der sgu egentlig også i starten af dem. Ja, du kan høre, hvad du siger på grafen. Denne film må ikke blive vist offentligt. Denne DVD er særskilt copyright-holderen. Så kommer den der... You wouldn't steal a car! Ja, ja. Det er bare træls, fordi de vælger at se Universal Blu-ray på, men de har de længste menuer. Så er dem der, hvor de siger tju tju, når du er, der er lyd i menuerne. Nå, det er sidespor. Sorry, jeg kigger væk. Jamen, vi er færdige med biograferne åbner. Ja, jeg har ikke noget at sige andet end det, Michael har sagt. Nej. Det var faktisk lige præcis det, jeg ville have sagt. Det var faktisk tak for det. Det var så let. Nå, Morten, har du en fresh onion, ja, hot news? Det ved jeg ikke, om den er fresh eller onion hot. Men Timo Dialles. Timo Dialles. Jeg tror, det er ret rigtig udtalt. Timo, du må lige rette mig, hvis det er med. Ja. Dialles. Nå, han skrev til os ind på Le Instawebs. Og sagde, at Joe Rogan, han har lavet en aftale med Spotify omkring $100,000. Og han sagde, hvornår 100 kom... millioner dollars. Nå, var det ikke kun 100,000? Nej, 100 millioner. Var det 100 millioner? Ja, vi snakker generation... Hvad hedder det eller andet? Generationsbeløb, bare på engelsk. Ja, det betyder, at de har en fremtid, det er sådan noget med, hans børn og børnebørn ikke behøver at rykke en finger og stadigvæk leve det vilde liv. Jeg vil nogle gange vil løse at have kameraet på, fordi Morten sidder på stærligt set 4 cm fra sin skærm lige nu for at kunne læse, og der står på skærmen. Hvad er det, der er corona, mand? Der står, han skriver 100,000. Det var 100 millioner dollars. 100 millioner dollars. 100 millioner dollars. Og det jeg nåede til, det var, at i Timos kommentar tænker også, der ligger et spørgsmål i forhold til, synes vi, det er okay, at nogen person kan lave en aftale på så mange penge. Og til det er der et meget, meget nemt og hurtigt svar. Nej, der er ikke så mange penge er fuldstændig latterligt. Og sådan det. Når det så er sagt, er det jo fuldstændig fantastisk, at han kan det. Altså, jeg har udtrykt mig omkring, hvad jeg synes om Joe Rogan, at jeg ikke nødvendigvis er en største fan, hvilket er super fair. Det er der 8 millioner andre, der er. Sikkert endnu flere. Det er så også 20 millioner andre. Så det er jo super. Og grund til, at jeg synes, at det er fuldstændig fantastisk, at det ikke er, at jeg synes, at det er retfærdigt, at han kan lave så mange penge, fordi at der er ikke nogen mennesker, der har så mange penge værd. Så hvad hedder det? Er det jo fedt, at et podcast kan komme så langt. Mm. Og det er jo på mange måder med til virkelig at sparke ild i podcast-mediet. Vi gør det for vildt i Danmark, jo. Ja, ja. Men han gør det ligesom i et verdensperspektiv, kan man sige. Så det, at der bare er kommet kæmpe, kæmpe, kæmpe belysning på podcast-mediet, er jo sindssygt fedt, og det er jo godt for ham, at 8 af hans generationer er set in stone for penge. Det er jo perfekt. Så. Jeg ved ikke, om vi har behov for 8 generationer mere af ham, men... Hvad vil I overhovedet bruge en halv milliard danske kroner til? Jeg vil købe en bygning hernede på havnen, og så vil jeg sætte den i stand. Jeg vil købe siloen der, sætte den i stand, og så lave kontorfællesskab. Ligesom der er i forvejen. Det kunne jeg godt tænke mig. Hvis jeg var millionær, mange millionærer, så er det sådan noget, jeg vil købe. Mm. Det er fedt. Og så vil jeg have i midten en kaffebar. Jeg tror, du vil gøre det til et podcast, vores podcast. Ja, bare et stort podcaststudie, hvor lyden den bevæger sig op og så ned igen. Og så lige lave lidt af design, så der rent faktisk ligner en mikrofon. Blue Yeti, ja, det er lige sponsor. Som også ligner en dealer. Paradoxabelt nok. For at vinde... Blue, de der snowballs der ved siden af. Nå ja. For at vinde Timothy's Yards spørgsmål eller kommentar. Så igen, jeg er det samme som Morten. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er sejt, at nogen kan det, fordi det viser, at podcastmediet bevæger sig et sted hen, som er på lige fod, i hvert fald næsten på lige fod med musikbranchen. Der var ham her, rapperen, der er semi-kendt. Nogen kender ham. Han hedder Jay-Z, som lavede album og lavede sit eget musik. Mm. Han lavede sådan lidt forskellig musik. Okay. Ja, det er sådan... I got my in Paris, and they go with gorillas. Ja. Gud, ja, det var det samme med ham der, Kanye, der. Ja, ja, det var samme med... Ja, Kanye. Hvem? Kanye East. West. West. East. Ja, det er rigtigt. Men er det... Det er søn, der hedder North, er det ikke det? North East. Nej, North, Northwest, er Northwest, det? Northwest, ja. Northwest. Hedder søsteren så East West, eller hvad? Jamen, de har nogle virkelig fucked up navn, de børn der. Der er ingen, der hedder Chicago. Er det det? Ja. Så det er jo bare håb for, at jeg kan få lov til at hedde West. Kø, ikke? Ja. Det er det, du smider det på bordet. Hvis Kanye, han må, så må jeg fandme... Undskyld mig.
Men nej, jeg synes, det er fedt, fordi at han netop lavede den samme deal, godt nok med sit eget musikafspillingsplatform-app, men dermed, at al hans musik kom kun på Tidal. Så jeg synes, det er fedt. Det gør selvfølgelig, det bliver lukket, ligesom vi ser i streamingstjenesterne lige nu, det bliver mere og mere lukket, at HBO, kun HBO Original, Netflix, kun Netflix Original, du ved. Lige pludselig, så skal vi have 8 forskellige streamingstjenester for at høre alle typer podcasts. Mm. Og det er selvfølgelig bagsiden af medaljen, men det er også nogle gange the price you must pay for at få industrien til at komme op i de niveauer. Ellers kan man bare torrent helt lortet. Ja, det kan man faktisk, ja. Pirate the shit out of it. Har du flere nyheder, du vil komme ind på? Ja, nej, vi laver ikke lige sådan en lækker pingpong. Skøn tilbage til dig, jo. Fuck, det er dårligt materiale, vi laver egentlig. Mor sagde, ej, en lille pingpong, vi skal spille her. Okay. Bare en halv time med. Så spiller pong. Vores længste episode nogensinde. Godt nok, time er det bare pingpong. Ja, ja. Nå, men jeg skyder den over til dig, så. Okay, jamen, så tager jeg den da. Det var fedt, du bare som, jeg har ikke mere. Jo. Det var det. Fordi at jeg var lige inde og kigge igen. Og fandt jo ud af, eller jeg faldt over en nyhed af vores lige one else. Det er Saw. Det er nemlig Saw. Ja, nyheden er ikke omkring Saw, men jeg tænkte, at det var lidt sjovt at tage ham med, for nu har vi lige haft vores største tema, som var omkring Saw, hvor han var med til at skrive de to første film. Lee Whannell har jo sidste år lavet en film, der hedder Upgrade, og den har jeg ikke set. For i år? Var det for i år? Er det ikke for i år? Det var der stod sidste års store overraskelse, positiv overraskelse. Jeg tror... Den kom så lidt i bølger, for den var jo mega kendt, så lige pludselig fik den bare en mega omtale igen. Som lige inden... Den er fra 18, står der på IMDb. Ja, okay. Nå, så er jeg fra 18 af. Nå. Anyhow. Hvad hedder det? Så var det inde og sagde traileren, fordi at det var en film, der var gået fuldstændig under min radar, men jeg tænkte, at Saw 1, den var sgu rimelig fornuftig. Og så tænkte jeg, at det kan være Lee Whannell, han kan et eller andet fedt. Og så jeg traileren og tænkte, han kan et eller andet fedt. Ja. Den, ud fra traileren i hvert fald, ser den rimelig crazy ud. Det er den også. Og det er en, jeg skal se. Det er ikke de nyheder, den går på. Jeg skulle lige til at sige... Den ligger på Netflix, hvis nogen er... Men var det ikke Netflix, jeg startede med? Upgrade, det tror jeg ikke. No. Jeg ved ikke, om det er Netflix eller noget, men jeg ved, det kan selvfølgelig være, at det er sådan lidt eller at du ved... De køber den. Ja, at det er ligesom med Uncut Gems. Ja. At det bare bliver sådan noget i Europa. Så er det Netflix, der ligesom siger, at det er vores. Måde. Fordi umiddelbart tror jeg ikke, det er en Netflix-film. Nu bliver det sjovt. Bare snakke videre. Det tror jeg ikke, men det var det til at starte med. No. Nyheden går på, at han vil lave det til en tv-serie, der fortsætter et år efter filmen. Interessant. Og der mistede Michael Køge lige lysten til at leve livet. Hvad skete der? Så lav dog noget nyt for fanden, altså. Undskyld. Hvad skete? Nå, det er for grund af tv-serien. Ja. Og det er sjovt. Nej, ikke, fordi det var egentlig også det, jeg lidt tænkte. Jeg kan godt se, at... igen, jeg har kun set traileren. Mm. Men det virker som et koncept, der godt kunne fungere i en tv-serie. Problemet er lidt det, du siger, Køge, det her med, at... why? Hvorfor, altså, hvorfor lave det til en tv-serie, når man kunne lave en... alle mulige andre tv-serier, lave alle mulige andre projekter. Ja, men så igen, du ved, så det sidste, han lavede lige Whannell, var det ikke det, var, hvad hedder den? Hvad fanden var det, han lavede? Hvad siger du? Det må du også gøre. Var det ikke, han lavede Invisible Man? Det tror jeg. Jo, det var det. Den er ikke sådan vanvittig god. Det er sjovt, den splitter vandene. Ja, virkelig. Har I set den? Nej. Nej. Men det er bare sådan, dem jeg følger, sådan, for jeg lytter til og ser til, ser på, hvad? Stalker, det hedder. De... Kan jeg hoppe ud af billedet? Nej. Nej. Det er bare sådan til noget SoMe. SoMe? Alt hvad vi har lavet i dag, var til SoMe. Men jeg ved ikke, det... Jeg kaster den bare op i luften, og så håber jeg en af jer griber den. Men hvad er det med kontrakten med, hvad hedder han, med Joe Rogan at gøre? Jeg tror Morten, han skal flemme. Nå, jeg går videre. Nå, det er fordi, jeg sagde sådan, har du flere nyheder? Nej, men jeg havde jo håbet, vi ville pingpong lidt. Jamen så, du, altså pingpong, du, du siger Joe Rogan, han siger Lee Whannell, du ved, så kører så vi. Så tager du den næste nyhed. Så vi har et flow, som jeg lige udlagde. Ja. Okay. Det var også derfor, jeg tænkte, så tager det bare min næste nyhed. Men jeg ved ikke, altså det er sådan, jeg kan måske godt se Upgrade, men den fungerede bare ret godt som film, for det var meget, du, en meget
contained historie på en eller anden måde. Så jeg ved ikke, hvordan de vil lave det videre til en tv-serie. Jeg har altid tænkt, hvis man så skal køre en parallel. The Purge. Der er lavet, hvad? 40 lortfilmer. Og en endnu dårligere tv-serie. Er der en tv-serie? Ja, ja, på Amazon. Damn. Sådan Amazon Original Prime eller noget. Og blev røvet. Men hvad hedder det? Der er det, jeg sådan... Fordi da jeg så den første Purge-film, var jeg sådan... Jeg synes, konceptet var super spændende og interessant. Jeg synes bare, udførslen af selve filmen var noget hundlort. Ja. Og så var det, jeg fik den tanke, at det kunne ikke være fucking... Eller være mega fedt, hvis man lavede... Du ved ikke nødvendigvis en tv-serie, men bare lavede sådan, du ved, sådan en HBO-miniserie. Sådan 8 afsnit af en time stykket. Hvor man fulgte... Altså, hvor du ligesom... Du ved, hele serien handlede om Purge, som du ved, overordnet. At du har det her Purge, hvor der er en der om året, du må slå ihjel. Og det er bare the bee's knees. Så følger du måske hvert afsnit, du ved, forskellige scenarier, så du måske så har du en fra overklassen, lidt ligesom The Purge-filmen, den følger, ikke? Og så har du måske et afsnit, der handler om underklassen, og et afsnit, der handler om, du ved, nogen, der nyder det, og nogen, der hader det, du ved. Sådan at du ligesom, du ved, så 8 forskellige perspektiver af det her super, super fede koncept, altså på filmen. Ikke fordi vi skal til at slå hinanden ihjel. Men så altså du synes, så det, men så lavede de sådan en tv-serie, og det var sådan, tv-serien var faktisk sådan lidt ala det, jeg havde tænkt, for det var også, du ved, sådan noget nye personer for hvert afsnit, og så kodede de alle sammen lidt sammen-agtigt til sidst. Jeg så 3 afsnit, og så var jeg bare sådan, det behøver jeg ikke se mere af. Ej, okay. Men det kunne være fedt, men der synes jeg bare ikke Upgrade er, fordi Upgrade, nu har jeg så set den, uden at spoil noget, det er bare ikke sådan for mig en film, der kan bære meget mere end sådan noget 2 timers fortælling-agtigt. Det altså, kudo, hvis de formår at gøre det, men jeg kan bare ikke lige se det ske, fordi filmen er så tight på en eller anden måde. Ja. Men er det ikke også bare, fordi det er sådan noget futuristic, noget man lidt kan tage, hvorhen man nærmest har lyst-agtigt? Jo, men hvis jeg så husker op rigtigt, så er det også bare sådan en, altså en fortælling om den her ene dude, og ligesom hans shit. Ja, ikke? Og hans kamp for, hvad det er, er det ikke hans kone, der dør, eller sådan noget, der så... skal han have hævn, og så får han den der implantat. Jo, det er rigtigt, ja. Jo. Så kunne du selvfølgelig lave, hvis det så kunne foregå efter, så kunne du bare følge, du ved, teknologien, og så sige, så er der måske flere mennesker, der får den chip her. Men hvis man har set filmen, så vil man også sidde og sige, det er sådan, ah, du vil nu ikke lige spise grød til, ikke? Altså, jeg ved det ikke. Jeg har lidt samme fornemmelse med den her, som jeg har med Limitless. Altså, filmen kom, og så laver man en tv-serie bagefter. Det har samme historie, som du sagde, i forhold til The Purge. Limitless, god film. Og så laver man en tv-serie, hvor at man godt kan mærke, det er en tv-serie, hvor man så tænker lidt igen, hvorfor. Og så får man Bradley Cooper med ind i hvad, et par cameos og sådan noget. Tv-serien bare lige for at vise, at vi har budgettet til det. Han er vist også executive producer, mener jeg faktisk. Ja, okay, men altså igen, hvis der er nogen, der elsker serien, det er ude fedt. Jeg kunne rigtig godt lide den. Jeg så den ikke færdig, men TV-serien. Det er bare, det fortæller mere om mig, end det fortæller om serien. Altså, jeg så et par afsnit og tænkte... Så jeg har set det her en gang. Altså, den er mega middelmåde. Altså sådan, den er ikke på niveau med filmen, men den er sådan, nå jamen, den udforsker sådan universet, udforsker det her. Men det er også, jeg tænker lidt med den her Upgrade TV-serie, hvis de kommer til at lave den. Der var ikke hvad streaming-chancen, den kommer ud på, men man kan sige, at det er lidt den samme frygt, jeg har, det der med, at man laver en god film, og så tænker man, hvordan kan vi cash mere ind på den? Der er en tv-serie, og så gør vi det til en middelmåde tv-serie, men fordi at folk de simpelthen godt kunne lide filmen, så ser de garanteret også tv-serien. Ja. Apropos film og tv-serie. Ja. Jeg ved ikke, om I har snakket om det. Indiana Jones. Det er løgn. National Treasure. Ja. Jamen, det har vi faktisk snakket om. Nå, ja, okay. Men skud ud til episode 1. Ja. Tror jeg faktisk, det var. Tak for du lytter og kører. Jamen, jeg sad faktisk og hørte det første afsnit. Vi har glemt noget, Lars. Du tager lige der, og så klipper det ind i starten. Ja. Starten af vores episode, eller hvad? Ja. Der er timestamps i beskrivelsen til alle nyhederne. Okay. Men den her del klipper ikke ud. Nej, nej. Altså, det kommer med. Men, ja, ja, men det er fint. Ja. Bare det bliver sagt i starten også. Jeg er ked af, jeg ikke har set... Jeg hørte sgu det første op. Jeg kommenterede sgu der alt muligt. Ja, det gør så. Du starter en ny trend. Så jeg må da... Jeg håber ikke, det gør noget. Nej, gå amok. Jeg synes da, jeg hørte det der. Så kan det også godt være, at I snakker med Indiana Jones. Men nej, hvad er der med Indiana? potato, mand. Men det viser, at du har lyttet til den, fordi vi nævner Indiana Jones. Ja. Med det. Hvilket alle andre også gør, når de nævner National Treasure, men... Det er nemlig noget, jeg bare lige kommer til at tænke på nu. Du ved sådan, det synes jeg jo, sådan noget National Treasure og Indiana Jones for den skyld også. Det kunne jo være spændende måde at lave tv-serier. Og igen, hvis I har snakket om det her, så cutter jeg bare hele det her lort ud. Nej. Men fordi det sådan, der kan du godt have afsnit, der varer 3 kvarter til en time, og så kører det lidt eller Sherlock, eller du ved. Jeg kom til at sidde og tænke på sådan noget, du ved, gamle Disney-tegnfilm, man så, hvor det var et nyt eventyr hver gang. Ja. Ikke? Altså, det kunne du jo sagtens gøre med det, men det er bare det. Problemet er bare, at det vi gør det med
skuespiller med filmkaraktererne yngre. Så det bliver sådan noget Spy Kids. Vi skal lige fri fra skole, men så skal vi sætte ned til Bahamas. Hvis han bare altså, du er yngre, hvad er Nicolas Cage? Han er... Problemet er jo, at Nicolas Cage er jo 85 i virkeligheden, men han spiller jo, som om han er 32. Og hvis historien er, han er 32, så er det svært. Nej, det kan I sgu roligt gøre. Nå, det bliver spændende at se, hvad de gør. Så skal de have... Nu så jeg den der film der. Ikke særlig god film, men jeg så filmen, der hedder A Score to Settle. Nå, det var ikke Nicolas Cage. Nicolas Cage. Har du fået set den egentlig? Nej, jeg må jo ikke se den. Vi skal jo se den sammen, Lars, ikke? Ja, vi skal så. Nicolas Cages seneste film, A Score to Settle, der har de en til at spille ham som ung, som ligner ham. Altså, vi snakker... han er mest kendte, da han var yngre. Han har langt hår. Conair? Nej, også Conair. Okay, Conair er et fint eksempel. Conair-tiden med Nicolas Cage, han ligner ham på en prik. Jeg tror ikke, de har gjort noget. Jeg tror bare, det er en B-roll actor, der ligner Nicolas Cage som ung. Men ham skal lige hen. Og så tror jeg faktisk, det kunne være fedt med noget National Treasure TV-serie. Måske fordi, hvad kan man sige? Jo, så selvom de skal være yngre, de behøver ikke at være børn, jo. Nej, lige præcis. Fordi du kan jo sagtens få mange eventuelle... Altså, hvor lang tid National Treasure, altså filmene, hvad foregår de over? De foregår over uger, ikke? Altså, det er jo ikke meget. Nej. Så du kan jo sagtens stå indenfor... Altså, hvis du siger, at du har to sæsoner... Altså, en sæson kan jo snit være et år. Sandt. Men jeg tænker bare, at i den første National Treasure, han ikke sådan særlig gammel. Jeg tænker, hvis de gør det, så må det være noget før. Men altså, igen, altså, hvad dater han en på slutningen af 20'erne eller sådan noget i etteren? Altså, man skal også passe på med at gøre dem meget yngre, og så skal man hoppe et par år tilbage, hvor han er i midten af 20'erne måske, og på sit første adventure, eller... Altså, det, så kan jeg godt se, at det måske fungerer, men igen, så er jeg bare sådan lidt... Hvorfor lave en tv-serie ud af det, eller... Altså, jeg er også ligeglad med tv-serien. Jeg skal bare have 3'eren. Jeg skal bare have National Treasure 3, den fordi... Den er jo... Ja, det, den kommer, ja. Og det er det. Jeg skal bare have 3'eren, fordi... Det bliver godt. Jeg elsker de film, altså, du ved. Ja. Jeg vil næsten sige, lidt guilty pleasures, men fordi... Det er ikke guilty pleasures. Jeg ved ikke, hvor gode de er, men de er fucking gode. Ja, de er virkelig gode. Vi skal have set dem snart igen. Vi går full circle i den her episode her, af en sjov grund. Vi kommer rundt om gamle diskussionsemner, som vi snakkede for 3 uger siden. Og det gør jeg også med den næste nyhed. Fordi jeg følger op på din nyhed omkring Elon Musk og Tom Cruise i rummet. Okay. Fordi der er fundet en instruktør nu. Og... Leverne. Ja, det kunne altså være fedt. Nej. Det er selvfølgelig Doug Liman, der skal instruere den. Det er rigtigt. Og det er blandt andet, altså det er jo, ved han, Tom Cruise og Doug Liman er jo makkerparet. Edge of Tomorrow, de har lavet, den vik var American Made. Toren, det er ikke også Oblivion eller et eller andet. Bliver den nogensinde til noget? Det gør den ikke, eller? Nej, den er død og begravet. Ja. Men det er altså Doug Liman, der skal instruere den her film her, med, hvor Elon Musk sender Tom Cruise op i rummet for at indspille den allerførste spillefilm i rummet. Hvad er egentlig dine tanker omkring det kø? Det her med, at Tom Cruise skal op og teste sin... Og bevise, at han ikke er snart 50. 60? Ja. Snart 60. Hvem skulle ellers gøre det? Altså, helt ærligt. Ja, det er. Han er jo for sindssyg, den mand. Ja. Og budgettet, det ville for simpelthen være for stort, hvis de skal sende The Rock afsted. Jeg vil overrøre, hvor mange raketter, der skulle på, mand. Ja. Tom Cruise, han er jo nok også bare... Nu med budget. Han er nok også lidt ligeglad med, hvad det skal... Altså, du ved, jo, selvfølgelig så kommer det til at koste nogle penge at sende nogen op i rummet. Det går nok ikke gratis. Jeg tror, jeg skulle op af i morgen. Min pointe er, jeg tror, han er ligeglad med, hvor mange penge han får ud af det, Tom Cruise. For jeg tror bare, han bare gerne gør det. Ja. Han vil bare gerne være iskold og bare sige, prøv at se mig, mand. Jeg fucking rummet. Det tror jeg faktisk er noget, Elon Musk og Tom Cruise har til fælles. Det der med, jeg skal nå at gøre det vildeste, inden jeg dør. Ja. Men det er jo nok også, fordi de begge to har så fucking mange penge. Sådan noget, jeg snakker om det, jeg kommenterede med. Ja. Med Apollo 13? Ja. Apollo 13, der har du ikke kommenteret noget om. Gør ikke det? Nej, du skrev i forhold til en sort-hvid udgave Parasite. Parasite. Nå, jamen så fyrer jeg løs. Så slutter vi af med det emne. Skrev jeg ikke noget om Apollo 13? Hvad er der med den? Kom med den. Nej, jeg skrev med Halo Jumpet, det er rigtigt. Ja, du nævnte Halo Jumpet, det hedder Halo Jumpet, hvad det stod for. Ja. High Altitude Low eller noget. Opening. Ja, lige præcis. Nå, Apollo 13. Ron Howards film fra... Slut 90'erne. Med Tom Hanks. Og Kevin Bacon. Og Bill Paxton. Rest in peace. Ja, det er rigtigt. Som jo også handler om Apollo 13. Rumrejsen der. Og Harris, som er med i... Ed Harris, ja. National Treasure. Det er rigtigt, ja. Ed Harris, god gamle. Efter et full circle episode, det her. Men så, hvad hedder det? Apollo 13. Fordi nu er vi snakket lidt om, at Josh... ikke Josh Clooney. Tom Cruise, han gerne vil være på rummet.
Hvilket jo er utroligt spændende, fordi det ikke er set før. Men Apollo 13, da de lavede den, jeg så den for noget tid siden, og var sådan virkelig blown away over, hvor godt lavet deres Zero Gravity scener var. Det kan jeg godt huske, du skrev, ja. Nå, så skrev jeg det alligevel. Ja, men ja. Kom bare med det. Vi har ikke snakket om det så. Nej. Nej. Men, jeg har ikke set det her. Men de har jo faktisk filmet de scener i Zero Gravity. Ja, det er rigtigt, ja. Hvor de har taget den der Vomit Comet op, sådan et fly, der flyver op, og så har du sådan et par minutter eller sådan noget, hvor du er i Zero G. Ja. Og så har de bare designet det og lavet sættet derinde, og så har de så bare taget rigtig mange ture op med den der raket der. De har haft det rigtig dårligt. Mm. Tom Hanks, han sagde faktisk, at han havde det egentlig fint nok, det var mere crewet. Jeg gad det så fedt. Men det synes jeg faktisk var ret sygt, at man, også fordi det, jeg føler ikke, det er noget, folk de sådan ved så meget om. Nej. Det vidste jeg ikke i hvert fald. Nej. Så jeg synes, det var ret vildt, at man rent faktisk har filmet noget i. Men man kan sige, det jeg synes, der er værd at snakke om, også i forhold til, det snakker vi også lidt om i forhold til det her med Tom Cruise, ikke, også det der med, er det nødvendigt? Altså, det er jo sådan noget, hvor man skal sidde og tænke, at det skal jo translate over til filmen. Så det skal ikke være nødvendigt, at man ved, at det er fedt, at man ved, at de har gjort det, men det skal være, fordi man sidder og tænker, det der, det var sindssygt godt lavet, hvordan har de lavet det? Og så går man og finder ud af, okay, og de har faktisk gjort det. De har faktisk bare gjort det. Ja. Fordi ellers så forsvinder det lidt. Altså, så er der ikke nogen grund til, at man gør det, hvis ikke man kan se det alligevel. Ja, det skal ikke bare gå hen og være en gimmick for præcis. En gimmick. Nej, præcis. Var det full circle? Full circle. Og vi er Danmarks mest visuelle podcast, så I må meget gerne gå ind og følge os på YouTube, hvor I både kan lytte til vores episoder, men I kan også se alt muligt godt til øjnene derinde. Vi har sjove highlights, hvad vi selv synes er sjovt, hver søndag. Udover det, så er vi på forskellige sociale medier. Facebook, der er vi Filmhulen. På Instagram, der er vi hos Filmhulen Køge. Du er også på Instagram. Du er som Koege. Ja. Det var Koege. Ja. Og det var ellers meningen, jeg ville til hver afsnit at plukke Letterboxd. Så det prøver jeg at gøre fra nu af igen. Vi er på Letterboxd. Morten er som Morten Dolberg. Eller Dan Morten. Eller Dan Morten. Jeg er som Lars Tobias Nåbom. Eller som Tobias Nåbom, tror jeg nok. Og du er også derinde. Jeg er som Michael Køge. Nej, Michael Jonasen. Ja. Det er mit navn, jo. Ja. Endnu. Og der er selvfølgelig link til både mig, Mortens og dins Letterboxd ned i beskrivelsen. Og så er det bare en mega fed platform. Det er en virkelig fed platform. Det er en anderledes platform. Det er IMDb som sociale medier. Ja. På den gode måde. Ja, altså du kan ikke finde så meget trivia, som du kan på IMDb, men det er, altså, det er bare fedt at følge med. Så kan du virkelig følge med i, hvad alle dine boys, de ser film, og alle dine girls, de ser film. Ja, præcis. Så, ja. Jeg synes, at man kun set to film, så. Ja. Og mig og Morten, vi skriver på dansk. Vi skriver på dansk, ja, fordi vi kan. Ja, fordi vi gerne vil. Og jeg skriver på engelsk. Because I can. Because I shalls. Jamen, Køge, tak for det spontane, at du lige var med i vores episode. Tak fordi jeg var hijacked. Det var sjovt, du lige kom gående forbi sådan helt svært. Helt svært med kamera i hånden, og vi har flot tøj på. Og, ja. Jamen, og der skal skydes en stor tak ud til jer, fordi I har lyttet med til dagens episode. Og igen tak, fordi jeg tager imod det her nye tiltag, vi har, der hedder Morgenkaffe med Filmhulen. Det er gået over al forventning, at I har taget så godt imod det. Så vi optager åbenbart hver uge. Det var meningen kun hver 14. dag. Der kommer noget tv-udgave af det her løbende. Hver anden afsnit bliver tv-udgave. Og vi skal nok opdatere løbende, når det udkommer. Det bliver virkelig godt. Altså som i virkelig godt. Mig og Morten så lige The First Draft igennem i torsdags. Småbeduget godt nok, så det, men det var godt. Det var rigtig godt. Det var rigtig godt. Når man lige har drukket lidt, så er det rigtig godt. Så er det rigtig godt. Så er det. For 4 years. Beklager. Hej hej. And take down that walker!